dag er det den 7. december, og i dagens anledning så skal vi bruge en exit tube. Den første øvelse er lunges, som vi har haft før, hvor vi lige sætter en rotation på. Så gør vi selvfølgelig også til den anden side. Man roterer ind over benet. Og når man kommer ned her, så er der 90 grader i knæet. Den anden øvelse, det er almindelig sprællemand. Og vi får armene helt op over hovedet. Ja, og den tredje øvelse, så skal vi bruge elastikken. Man sætter den sådan, så den ikke er for slap, når man har en lige arm. Holder i den anden. Så kører man op. Ned igen. Ikke noget med at svinge tilbage. Hold igen på vej ned. Hvis den skal være endnu hårdere, sætter vi selvfølgelig foden lidt længere hen. Og det samme gør vi med den anden arm. Og så vil jeg gå i gang med dagens program. Det første var lunges og rotation. Man må gerne have noget i hænderne. En vandflaske eller hvad man kan finde derhjemme. Det er vigtigt, at man roterer hele vejen ud. Den anden øvelse var almindelig sprællemand. Og den sidste var lidt for armene. Og det bliver 10 på hver side. Hele vejen op og hele vejen ned.